3, 2, 1. Og for helvede, det går jamen, for nok, det er nok, for ikke det nok. Hej, jeg hedder Lulu, og jeg spiller Mia i klassen. Og jeg hedder Frederik, og jeg spiller Jeppe i klassen. Og jeg hedder Sofie, og spiller Hanne i klassen. I dag skal vi reagere på nogle ting, der handler om kroppen. Så kan vi få den første ting ind? En rivejern. Nej, det er til foden. Nej, det er fodfil. Nå ja, det er sådan til død hud på hælen. Har jeg nogensinde brugt din fodfil egentlig? Nej. Jeg er bange for, det gør for ondt. Det er bare sådan rive død. I er bare seriøst bange for alt. Jeg har faktisk lyst til at prøve det lige nu. Det har jeg også. Ad. Hvad? Ej, jeg prøver at gøre det på dig. Ej, det er sjovt det her. Ad, der kommer bare død. Ad, ja. Ad. Det er nok, det er nok, det er nok. Det er en graviditetstest. Jeg har prøvet... Må vi åbne den? Ja, jeg ved godt, hvordan man bruger sådan en der. Hvad? Jeg har ikke set den. Må jeg prøve at tisse på den? Nej, du må ikke røre der, du må ikke røre der. Det er bakteriefilm. Jeg tror, det er farligt. Nej, man skal tisse her, og så sådan vente, og hvis der er to streger, så er den kommet. Jeg tænker lige, at skal du ud og teste mig selv? Hej. Positiv, du er gravid. Negativ, du er ikke gravid. Bare. Og positiv to streger, og negativ er et. Skal vi lige tage et par ting, og så kan vi komme tilbage til den? Tænker jeg. Det er en lussekamp. Lussekamp. Kan vi lide den? Nej. Og er der lus på min overgang lige nu? Ja. Lussekampen er i hånden. Kan vi godt op i det musko her. Godt rundt. Så alle de lus der. Tager man sådan her satan. Og skal op sådan her. Det kommer til at tage lidt lang tid for noget. Hvor langt hår. Kom så der. Au! Au! Au, satan. Vi kører lige noget papir her. Lys. Ja, fy for helvede. Så er det igen her. Og sådan fortsætter man bare indtil alle de forbandede kræer er væk. Nok til, så kæmmer man sig lige, inden man bruger Lucy shampoo. Ja. Så man ikke bare, ja, så man ikke bare tager det i for livs. Kan vi få den næste ting? Det ved jeg godt. Det ved jeg har set det på et spil. Jeg har set det på sådan et spil, hvor man skal prikke bumser. Det er nej, må jeg lige prøve? Jeg har en bums. Du har en lige her, jeg så den der lidt. Den er ikke stor, vel? Den er ikke... Nej, I skal kun gøre den. Jeg rører dig en gang endnu. Og for helvede, det går jamen. Åh, det går jeg fik det. Prøv at se, jeg fik det. Det var det skønt, ikke? Ej, jeg tror stadig, det sidder i panden. Hvor er det smart. Can we have some paper to my bumps? Hvad skal I sådan jeres ansigt hver aften og lave sådan skincare-rutine og sådan noget, det har jeg set på TikTok nogle gange? Jamen, det gør jeg. Jeg har faktisk ret ren hud, synes jeg selv. Så derfor har jeg ikke brug for så meget sådan noget der. Altså, min mor, hun siger til mig nogle gange, at jeg har virkelig ulækker hud. Altså. Så også ærligt, ikke? Så siger hun, hvad sit ansigt om aftenen? Og jeg har sådan gjort det to gange. Så. Altså, jeg fjerner bare makeup og tager en creme i hud. Same. Ikke makeup, men... Jeg ved godt, hvad det her er. Det her er en menstruationskop. Den er lavet gummi. Brøs. Jeg bruger det. Hvordan gør man skubben sådan her? Jeg ved ikke engang, hvordan man bruger den. Jeg ved bare, at det er en menstruationskop. Er det ikke sådan en, man tager op i skridtet? Hvordan bruger man sådan her? Freja skal lige vise, hvordan man gør. Jeg ved godt, hvordan man gør. Man trykker den sammen på midten, og så folder man den sådan der. Så sætter man den op. Og det gør man sådan her, swoop. Gør det godt. Og så sidder den sådan bare, nej, gør ikke godt. Den er fandme smart. Take it out. Og så kunne vi have sådan en ventet musik her. Den sidste ting. Ja, det er wax. Må jeg prøve det? Okay, tag den lige her. Nej, du har ej. Okay, jeg tæller ned. Ikke helt af, ikke helt. Nej, nej, nej. Jeg mærker bare. Nej, det er ikke engang. Det er ikke engang for sjov. Ikke gør det. Okay, gør det på fire, okay? Kom ud. Ja, så. Ej, jeg kan ikke fortryde det nu. 3, 2, 1. Au! Au! Jeg var altså ikke til at gøre det. Ej, au for satan. Ej, hvor hårdt du røg af. Ej, må jeg lige se. Vi er færdige med det her. Det, ja. Men. Skal vi lige tjekke, om jeg blev gravid? Gud ja. Okay. Kan vi få en trommehjul? Negativ! Yeah! Det kan noget. Det var altid noget, at jeg ikke var positiv ellers. Tror jeg skulle til lægen. Jeg tror, at vi er færdige med at prøve alle de her ting af. Tillykke med, at du ikke blev far, Frederik. Hvis I godt vil se et afsnit, der handler om Mia, hun er rigtig usikker over sin hår på kroppen, så tryk lige her og se klassen på DRTV. Hej hej! Hej hej!